Vi skal videre på vores rejse gennem 1. Timotheus brev. Sidste gang så talte vi jo om lovens rette brug. Hvordan loven er som et spejl, der viser os vores synd. Så vi forstår, at vi har brug for Jesus. Vi hørte om David Wilkerson, der rent praktisk brugte både lov og evangelium for at nå den berygtede Nicky Cruz, et bandemedlem i New York. Fra det ene bandemedlem til det andet skal vi i dag høre om Paulus, som var endnu mere frygtet og berygtet på hans tid, men som fandt barmhjertighed ved Guds nåde. Men inden vi læser sammen, så lad os bede. Kære Gud, send du Helligånden. Hjælp mig med at tale tydeligt og klart og skarpt. Må du, Hellige Ånd, vejlede os i hele sandheden. Åbn ordet for os, så vi forstår det. Kom med dit rige og ske din vilje. Amen. Slå op i 1. Timotheus brev, kapitel 1, vers 12-17. 1. Timotheus brev, kapitel 1, vers 12-17. Jeg takker ham, der har givet mig kraft, Kristus, Jesus, vor Herre, fordi han har vist mig den tillid at tage mig i sin tjeneste. Skønt jeg tidligere var en spotter og forfølger og for frem med vold, men jeg fandt barmhjertighed, for i min vantro vidste jeg ikke, hvad jeg gjorde. Og vor Herres nåde har været ud over alle grænser, med tro og kærlighed i Kristus, Jesus. Troværdigt er det ord, og al modtagelse værd. For Kristus Jesus kom til verden for at frelse syndere, og af dem er jeg den største. Men netop derfor fandt jeg barmhjertighed, for at jeg kunne være den første, Kristus Jesus viste hele sin langmodighed på, til eksempel for dem, der skal komme til tro på ham og få evigt liv. Evighedernes konge, det nu forgængelige, usynlige, eneste Gud, ved ære og pris i evighedernes evighed. Amen. Lad os så se på vers 12, hvor at Paulus takker for det, Kristus har gjort for ham. Jeg takker ham, der har givet mig kraft, Kristus Jesus, vor Herre, fordi han har vist mig den tillid at tage mig i sin tjeneste. Forestil dig Paulus, der sidder der og skriver det her brev. Hans øjne løber i vand, og han er fyldt med taknemmelighed. Han smiler oprigtigt, mens tårerne de rammer pergamentet. Og hvad må han ikke han har tænkt? Forestil jer de her tanker her, som Paulus har tænkt. Jeg som var din fjende, Jesus. Jeg der havde dig så intenst, som jagtede dit folk. Stenede Stefanus og satte dit folk i lænker. Du som kendte mig, før jeg blev født. Du åbenbarede dig for mig på Damaskusvejen. Du forvandlede mit had til kærlighed. Tak, min kære Jesus. Vi kan også forestille os, hvad Jesus har sagt. Der står også noget af det her i Bibelen, som Jesus siger, når han åbenbarer sig for Paulus. Paulus, fordi du nu kender min ubetingede kærlighed og syndens dybde, kan du nu forkynde nådens højde. Jeg giver dig kraft, ikke bare til at tjene, men til at lide forfølgelse. Du skal bære mit navn foran konger og hedninge. Du skal udbrede budskabet om min nåde til verdens ende. Det bliver hårdt, Paulus, men husk, jeg er med dig. Og derfor takker Paulus, for han oplever ikke bare at blive benådet, men han oplever at blive betroet en tjeneste fra selveste kongen. Og det er nåde over nåde. Og sådan takker en, der er blevet forvandlet ved Guds nåde. Lad os også se på ordene i vers 12. For Paulus han bruger ordet vor Herre, hvor han omtaler Jesus
med de ord. Ja, for Jesus Kristus er jo ikke blot Paulus' frelser, men også hans herre. Men mere end det, vores herre. Hvad betyder det? Jo, det græske ord for herre er Kyrios. Og det er ordet, som bruges om Gud i Det Gamle Testamente. Ordet er skrevet i dativ her, og indikerer retning, formål, tilhørsforhold. Retning, formål, tilhørsforhold. Med andre ord, Jesus er vores Gud, som bestemmer vores kurs, vores kald. Og han kalder os til tjeneste. Nu bruger jeg et billede her. Det er ligesom et skib, hvor kaptajnen han sætter kursen. Og sådan er det også, når vores kaptajn han sætter kursen for os. Når Jesus han sætter retningen for vores tjeneste, for din tjeneste, for min tjeneste. Og som I hørte i min første prædiken, så satte Gud kursen for Paulus. Som hvad? Som et sendebud. Han skulle på Guds befaling rejse rundt og plante kirker. Og så skulle han prædike Guds ord og oplære folk i den kristne tro, så Guds rige vandt frem. Det er hans opgave. Så drevet af Guds kærlighed gør Paulus nu alt, hvad Jesus han befaler ham om. Spørgsmålet er, gør vi også det i dag? Gør du det? Gør jeg det? Hvad kalder Gud os til? Hvad kalder Gud dig til? Svaret finder vi i Markus evangeliet kapitel 8, vers 34-38. I behøver ikke at slå op. Bare lyt. Jesus han siger, hvis nogen vil følge efter mig, skal han eller hun fornægte sig selv. Og hvad? Tage sit kors op og følge mig. Og hør nu godt efter. For den, der vil frelse sit liv, skal miste. Men den, der mister sit liv på grund af mig, altså Jesus, og evangeliet, skal vinde det. Og det siger Jesus, som har al magt i himlen og på jorden. Han siger, følg mig, fornægt dig selv, tag dit kors op. Mist dit liv for evangeliet. Altså udbrede evangeliet, selvom det har omkostninger for dit liv. Du kan miste livet. Du kan komme i fængsel. Folk på arbejdspladsen kan måske ikke lide dig, osv. Men Jesus siger, skam dig ikke over mit ord. Hvordan skal vi respondere på det? Jo, vi skal respondere som en hær af soldater, som adlyder generalen, som adlyder kongen, som soldater, der er under kommando. Og det er sådan, at vi skal adlyde Jesu ord. Men vi skal gøre det motiveret af hvad? Af kærlighed. Fordi han elsker dig. Du skal ikke bare sådan prøve at tvinge det frem i dig. Presse det frem, som om det kommer fra dig selv. Nej. Den kærlighed, som Gud har lagt ned i dit hjerte, i vores hjerter, det er den kærlighed, der skal drive det her frem. Og det, hvor Herre siger, det er det, vi gør. Fordi vi elsker ham. Og så skal vi ikke begynde at bekymre os og spørge, har jeg nu det, der skal til? Jeg er også så elendig en synder som jeg. Så kan jeg opmuntre dig. Gud vil udruste dig. Han vil styrke dig. Han vil fylde dig med ny kraft. Men stoler vi på ham? Han kalder jo ikke perfekte mennesker. Han kalder syndere. Og så giver ham den kraft. Han giver dem kraft til tjeneste. En af dem var jo Paulus. Og lad os se, hvordan Paulus levede før sin omvendelse. Vers 13 af.
Skønt jeg tidligere var en spotter og forfølger og for frem med vold, skriver han. Det var hans gamle liv. Lad os se på 3 ting, som Gud frelser ham fra. For det første, Paulus var en spotter. Og det var han, fordi han benægtede, at Jesus er den opstandende Guds søn, som er jødernes og hele verdens frelser. Han fornægtede ham i vantro. Han fornægtede sin egen herre og frelser, sin egen messias. Og det er jo ham, som hele Bibelen handler om. Og så forfulgte han også de troende, dem som troede. Og det leder os til det næste punkt. Paulus var også en forfølger. Ja, han brugte trusler og undertrykkelse for at knuse de kristne, som fulgte vejen. Jesus er vejen. Som der står i Apostlenes Gerninger, kapitel 9, vers 1. Saulus, altså Paulus, fnyste stadig af raseri. Jeg har måske set det i tegnefilm, sådan at du ved, når okser, de sådan fnyser af raseri. Og så blodet, det stiger dem til hovedet, ikke? Det er det samme med Paulus her. Han var fuld af raseri. Han troede Herrens disciple, står der, med mor. Og han gik til ypperste præsten. På det tidspunkt, det var en slags pave, ikke? Og så bad han ham om breve til synagogerne i Damaskus, for at fængsle dem. For at fængsle dem, der hørte til vejen, og som han kunne finde, både mænd og kvinder. De blev forfulgt af ham. Så Paulus var fanatisk, dedikeret. Han kæmpede mod den Gud, han troede, han tjente. For det tredje, så for Paulus frem med vold. Og for at fremhæve det faktum, så husker nogle af jer historien om Stefanus, som var et trofast vidne for Jesus. Og det læser vi også om i Apostlenes Gerninger, kapitel 7-9. Gå hjem og læs det. Hvor falske vidner skaber et ondt rygte om Stefanus. Der er ingen, der kan modstå hans ånd og visdom, når han vidner om Messias, om Jesus som Messias. Så når han taler, så er der kraft bag hans ord. Der er vægt, og der er sandhed. Og derfor ønsker de at rydde ham af vejen. Så de vidner falsk om ham. Det gjorde Paulus også, som dengang var Saul. Og så fik de byens dommere til at erklære ham for skyldig, for til sidst at stene ham. Og Saul var en af dem, der stenede ham fuldstændig koldblodigt, mens Stefanus råbte, Herre, tilregn dem ikke den her synd. Og så døde han som den første kristne martyr. Og det er de her synder, som Paulus har i baghovedet. Og derfor føler han sig totalt uværdig til at modtage Guds barmhjertighed. I vers 13b beretter han, at han alligevel fandt barmhjertighed fra Gud. Han skriver, men jeg fandt barmhjertighed, for i min vantro vidste jeg ikke, hvad jeg gjorde. Lad os være helt præcise. Paulus var i uvidende vantro og handlede ikke i bevidst oprør. Som en bibelfortolker forklarer, Paulus forstod ikke sandheden i Kristi evangelium. Og ærligt forsøgte han at beskytte sin religion. Han troede virkelig, at han gjorde Gud en tjeneste. Og vi ved, at enhver synder fortjener Guds fred. Men det er netop syndere, uvidende vantro syndere, som Gud kan møde. Barmhjertighed. Men hvad er Guds barmhjertighed baseret på? Jo, den er baseret på, at Guds fulde og retfærdige vrede ramte Jesus i vores sted, i dit sted, i mit sted. Så i stedet for at give Paulus det, han fortjente, altså døden, gav Gud ham det, han i virkeligheden havde brug for. Tjeneste og kald. Men altså kun baseret på, at Jesus han absorberer Guds vrede
på korset i Paulus' sted. Og det er barmhjertighed. Og det er det budskab, der giver håb for jer, som lever i uvidenhed og vantro. Og det er netop i den tilstand, at Gud kan møde dig med hans utrolige nåde, som vi også læser om i vers 14. Og hvor Herres nåde har været ud over alle grænser med tro og kærlighed i Kristus Jesus. Ud over alle grænser, hvad betyder det? De græske ord for, det betyder at være til stede i overflod. Forestil jer en dæmning, der brister, og vandet det fosser ud med kraft. Med voldsom kraft. Og sådan var der også med Paulus' liv. Guds nåde oversvømmede hans liv. Og den nåde kom jo ikke alene, for den gav ham også tro og kærlighed. Ikke nok med at Gud frelser, han giver os også gaver. Er det ikke dejligt at vide om Gud? Han er så afsindig god. Hvor der er vantro, så giver han os evne til at tro. Hvor der er had og vold, der giver han os evnen til at elske som ham. Og den overstrømmende nåde fører så Paulus til centrum af evangeliet. De troværdige ord, som han nu deler med os. Vers 15. Troværdigt er det ord og al modtagelse værd. For Kristus Jesus kom til verden for at frelse syndere, og af dem er jeg den største. Troværdigt er det ord og al modtagelse værd. Hvad betyder det? Jo, at der er et budskab her, som holder, hvad det lover. Som holder, hvad det lover. Se i vers 15, hvad det lover. Jesus kom. Han tog initiativet. Gud tog initiativet. Hvor kom han hen? Jo, til verden. Jesus som Gud forlod himlen og blev så inkarneret som et menneske. Han følte, han levede, han spiste. Han gik på toilet, ligesom du og jeg. Han blev et menneske. Hvorfor det? Jo, for at frelse, står der i vores tekst i vers 15. Ikke bare undervise eller vise kærlighed, men frelse. Frelse hvem? Syndere. Ikke gode mennesker, men mennesker på vej til evig fortabelse i helvede. Så det her budskab kan du stole på med 100% sikkerhed. Jesus kom for at frelse syndere, og Paulus siger, at dem er jeg den største. Som Reformation Study Bible forklarer, det er ikke kun en karakteristik af hans fortid, som spotter og voldelig forfølger. For desto mere Paulus voksede i troen på Jesus, desto mere bevidst blev han om sin egen synd. Er det ikke sådan, at en ægte kristen vokser i forståelse? Desto tættere vi kommer på Jesus, desto mere bliver vi bevidst om den synd, der rumsterer herinde og heroppe. Og desto mere vi ser af vores synd, desto mere har vi brug for at høre om Jesus, som elsker os og har løst os fra vores synder med sit blod. Og nu til vers 16, som giver os et eksempel på, hvor tålmodig Gud er med syndere. For han vil, at alle skal komme til erkendelse af sandheden og komme til ham i anger og tro. Vers 16. Men netop derfor fandt jeg barmhjertighed, for at jeg kunne være den første, Kristus Jesus viste hele sin langmodighed på, til eksempel for dem, der skal komme til tro på ham og få evigt liv. Lad os se på ordene netop derfor. Hvorfor blev Paulus frelst? Som John MacArthur siger, Paulus blev frelst, så Gud kunne vise alle sin nådige og barmhjertige tålmodighed mod selv de værste syndere. Jeg siger det igen. Paulus blev frelst, så Gud kunne vise alle sin nådige og barmhjertige tålmodighed mod de mest elendige syndere.
Og ligesom Paulus blev et eksempel på, at Gud kan frelse alle slags syndere, sådan er Martin Bentzen også et nutidigt eksempel på Guds fantastiske barmhjertighed. Jeg ved ikke, om nogen af jer har hørt til Martin Bentzens vidnesbyrd på nettet. Det ligger på YouTube. Et dramatisk vidnesbyrd under titlen Den umulige mand. Se det. Det er rørende, intenst, medrivende. Martin han brugte 13 år af sit liv i fængsel. 15-16 voldsdomme. Han var en af de mest hårdkogte voldsforbrydere i Danmark. Her i Danmark. Da han var 7 år, så sidder han i en busk. Sådan en lille lyshåret gut sidder og græder i en busk. Oppe i Aalborg. Så kommer der en kvinde forbi. Hun ser ham græde. Og så spørger hun, hvad der er galt. Og så siger han, at der ikke er nogen, der elsker ham. Og så er der 2, der græder. For han siger, at han bare ønsker at dø. Men så taler hun med ham og prøver at sige noget trøstende til ham. Men hun gjorde også noget andet. Hun går hjem og skriver hans navn ned. Og så begynder hun at bede. Og det bliver hun ved med. Hun ser Martin vokse op. De bor på samme vej, og hun ser ham begynde på sin kriminelle løbebane. Hun ser ham ryge ind og ud af fængslet. Masser af narkomisbrug og ting og sager. Han ender i Bandidos. Han bliver smidt ud af Bandidos. Fordi han er for voldelig. Kan I tro jeres egne ører? Til sidst så ender han 34 år gammel i fængsel. Og der sidder han i virkeligheden indenfor, fordi han er dømt for noget, som han har taget skylden for en anden. Og der sker der noget med ham i fængslet. Og der har hun bedt for ham i 25 år. Der sker noget underligt. Han får en indre trang til at læse Bibelen. Og det sker på et tidspunkt, at han er smidt i isolation. Og det er fantastisk, fordi på det tidspunkt har han denne indre trang til at læse. Og han synes, det er fantastisk. Han har ikke kunnet læse nogen bog i sin ungdom, barndom. Han har altid slået hånden ned i bordet utålmodigt. Han kunne ikke koncentrere sig. Og han blev smidt ud af skolen efter 7. klasse. Men her finder han ud af, at den her bog, den er noget særligt. Den kan han godt forstå. Han synes, den giver mening. Han læser den igennem, og han læser den igennem igen. Og han tager noter, og han opdager sammenhængen. Det gamle testamente, det peger på Jesus. Det hele det handler om Jesus, og det peger jo frem mod Jesus. Og det hele handler om Jesus, og det handler om, at jeg må blive frelst ved ham. Og når de så kommer og banker på i fængslet der, så siger han, og siger, at der er gårdtur, så siger han, nej, jeg er lige midt i Esajas. Evangeliet, det åbner sig for ham, og han kommer til tro på Jesus. Han forlader så fængslet, og vender aldrig tilbage igen. Han er et totalt forvandlet menneske i dag. Og så begyndte han så på bibelskole, fordi nu har han fået et nyt hjerte. Nu vil han lære Gud at kende. Han har sådan en indre brand efter at søge Gud og læse Bibelen og forstå den. Og så sidder han der med sine tatoveringer. Og så har han en kvinde oppe i Aalborg, som han betragter som sin mor. Kan I se, at der er en sammenhæng her i tingene? Hvor sker det store? Det sker, når Gud han kommer og forvandler, når han handler med os mennesker i sin store barmhjertighed. Og den Gud møder du i vers 17. Vers 17. Evighedernes konge, den uforgængelige og usynlige eneste Gud, vær ære og pris i evighedernes evigheder. Amen. Når Paulus han tænker på den her Gud her, så kan han ikke lade være med at bryde ud i tilbedelse og se så, hvem den her Gud er. Lyt godt efter. Evighedernes konge står der. Gud er fuldstændig suveræn hersker over tid og sted
og folk. Ja, han er almægtig hersker over hele menneskehedens historie. Fra dag 1 til den sidste dag på denne jord. Og ved I hvad? Vi må bøje os for ham. For ellers vil han bøje os på dommens dag. For tror vi på ham, skal vi også leve med ham. Og så er han den uforgængelige Gud, og det betyder, at han aldrig bliver gammel eller træt. Han sidder ikke over i hjørnet som et eller andet bedstefar, der sidder og rocker det, og så ældes. Nej. Han er udødelig. Gud er evig. Men så siger du, men jeg kan ikke tro på en Gud, jeg kan se. Han er den usynlige Gud. Gud er ånd. Faderen og Helligånden er eksisterende åndeligt. Gud er overalt. Du kan ikke flygte fra ham. Han har ikke en fysisk krop som du og jeg. Men gennem Jesus, som blev menneske, kan du opdage, hvem Gud i virkeligheden er. Fordi han åbenbarer for dig i evangelierne, i Bibelen, hvem Gud er. Som Jesus er i hele sin person. Som Jesus er i hele sin adfærd. Som Jesus er. Sådan er Gud. Og så siger du, Mike, er der jo ikke mange, der er så mange guder. Hvem skal jeg tro på? Så siger jeg, nej. Der er kun én Gud, Bibelens Gud. Den eneste sande Gud står der. Der er kun én sand Gud, som åbenbarer sig i 3 personer. Som er én. Det er et mysterium. Faderen og Sønnen og Helligånden er 3, men 1. Ikke 3 guder, men 1 Gud. Og ved I hvad? 1 betyder i Bibelen en enhed. Og ikke en ligesom i en. Og det er den Gud, som kræver respons af os. Til dig, som endnu ikke er kristen. Hvis Gud kunne frelse Paulus, så kan han også frelse dig. Jeg vil opfordre dig til i dag at omvende dig fra et liv i synd. Og tro på, at Jesus har betalt for din synd. En gang for alle. Så du nu kan leve i retfærdighed i dag. Følg Jesus af hele dit hjerte, ven. Det er det, han kalder dig til. Til dig, der allerede er kristen. Lad Paulus' taknemmelighed smitte af på dig. Hvornår har du sidst bare reflekteret over, hvad han har frelst dig fra, og hvad han har frelst dig til? Hvornår har du sidst bare nyt tid sammen med ham, brugt tid med ham, talt med ham om alt, sagt, tak Herre Jesus, fordi du elsker mig. Du blev for mig, du blev slået for mig, du blev forladt for mig på korset. Tak at du elsker mig. Hvornår har du sidst det, ven? Lev taknemmeligt hver dag. Tænk på ham. Når vi sammen med Paulus tænker på den Gud, og den barmhjertighed, han har vist os, så bryder der tilbedelse ud fra vores hjerter med ordene. Ære være Gud i det høje. Pris og ære være ham i evighedernes evigheder. Amen. Lad os bede. Tak, at du er den barmhjertige Gud. Tak, at du har frelst os. Vi vil evigt være taknemmelige. Tak, at du har givet os formål og mening i livet. Tak, at du greb ind i mit liv også, Herre. Tak for Jesus.